Hej og velkommen til eller tilbage til min strikkepodcast. Mit navn det er Pernille, og det er mig, der gemmer mig herinde bag profilen Guldlevstrik. Og det samme gælder også over på min Instagram, som går under samme navn Guldlevstrik. Ja, som sagt, mit navn det er Pernille. Jeg er 24 år gammel, og det her det er jo så mit første afsnit inden i 2026, så håber alle folk kommer godt ind i det nye år. Jeg kan jo lige hurtigt sige, jeg bor jo i lejlighed med min kæreste og min hund. Jeg vil så afsløre, at han er gået rimelig kold i dag, altså min hund. Så jeg regner ikke med, at han kommer til at forstyrre i dag. Men I plejer også at være søde til at sige, at det er helt ok, når man kan høre ham gå rundt i baggrunden. Jeg nævnte jo min Instagram. Man er mere end velkommen til at følge med derinde, hvis man har lyst. Man kan sige, at dem, der følger med i forvejen, vil nok også sige, at det er ikke så meget nye opslag, jeg laver, men nærmere stories, jeg laver. Så hvis man bare gerne vil følge med sådan lidt i hverdagen, og hvad jeg sidder måske her og nu og laver, så er det derinde, man skal følge med. Men så ved man det. Jeg tror, at det bliver et lidt længere afsnit, uden 100% at kunne sige det. Og det har lidt at gøre med, at jeg for eksempel jeg har faktisk 2 klip, jeg har måttet optage på forhånd, som jeg kommer til at klippe ind. Og noget af det er allerede noget, som var færdigt for cirka 2 måneder siden. Det skulle have været med i teorien, ikke i sidste afsnit, men forrige afsnit. Men fordi det var en lille ekstra julegave, så valgte jeg at sige, at det måtte vente med, fordi min venindes datter, som skulle have det, men min veninde, hun ser med her, så hun havde fået det afsløret ellers, hvis det var. Jeg tænker næsten, vi skal springe ud i det og kigge på, hvad jeg både har fået lavet færdigt siden sidst, hvad jeg er i gang med, og selvfølgelig også, hvad har jeg fået fat i siden sidst, altså nye indkøb. Lige inden vi helt 100% hopper ud i det, så kan jeg lige sige, at jeg har semi-vådt hår i dag, så er jeg advaret, og det er ikke, fordi det er mega fedtet eller noget som helst. Det tager bare 50 år om at tørre, og jeg kunne altså ikke vente længere, fordi så vil alt lyset udenfor nå at forsvinde. Så lidt vådt hår, det er derfor, det ser sådan lidt, lidt tungt ud. Men lad os springe ud i, hvad jeg har på. Og man kan sige, at det jeg også har på, det er også noget, jeg er blevet færdig med siden sidst, og jeg kan også afsløre med det samme, at det er det sidste, jeg er blevet færdig med til mig selv. Det var meningen, jeg ville have slået op til noget nyt til mig selv, men jeg bestilte noget garn. Jeg tror, det var lige inden nytår, eller også var det lige efter nytår, og jeg har stadig ikke, det er ikke afsendt endnu, så jeg går stadig og venter på, at det kommer hjem, så jeg kan begynde på et nyt projekt til mig selv. Så jeg har været lidt i gemmerne. Jeg har strikket en enkelt omgang på min Crazy Cousin. Jeg har den ikke med i dag, jeg venter på, at der sker bare lige lidt mere. Og så har jeg været rigtig meget i børnestrikkets tegn. Det er jo ved at være nu her, især nu her, hvor god uldtøj er værd at have fat i. Men det jeg har på, det er min keysweater af Petit Knit. Den var jeg også i gang med sidste gang. Og jeg tænker lige at rejse mig op, så jeg kan få et helt udtryk af den. Så min keysweater, som sagt, er Petit Knit. Hvis man så med sidste gang, så er lige håret her, sådan der. Hvis man så med sidste gang, der fik man at vide, at jeg havde først og fremmest travlet op, fordi jeg havde lavet halsen efter opskriften, og det synes jeg personligt selv kom for langt op i min hals. Og så havde jeg også fået byttet rundt på farverne, fordi jeg gerne ville have den her hvide bund. Men det er simpelthen sweateren. Jeg er virkelig, virkelig godt tilfreds med længden på ærmerne. Og så elsker jeg jo simpelthen det her fit på ærmerne, at de hverken bliver for løse, men de er heller ikke for stramme. Virkelig godt tilfreds, som sagt. Og der er jo vendepinden om i nakken i forhold til selvfølgelig, hvordan den lander her i fronten og på nakken. Ja, jeg har lavet halsens rib 8 cm, hvor jeg er ret sikker på i opskriften, der hed det 10 cm. Så det er den lille ændring, jeg ellers har lavet. Resten af vejen har jeg fulgt opskriften i forhold til ribkanter og længder og hvordan og hvorledes. For eksempel også i ærmerne, jeg er ret sikker på, at man ikke tager ind. Det mindes jeg i hvert fald.
Jeg har jo så valgt ikke at have en følgetråd med, selvom det egentlig er det, man skal i forhold til opskriften. Det har jo også både det med, at jeg kan gentage det igen. Jeg er mega mohair-sart, jeg er kras-sart, så jeg er ikke særlig glad for de der følgetråde som mohair, som kan sidde og krasse. Egentlig overordnet set, så findes der jo rigtig mange gode alternativer til følgetråde. Altså der kan findes alpaca lace eller andre silkefølgetråde eller så videre. Det skal bare ikke hedde silkemohair for mit vedkommende, fordi jeg kan ikke holde ud og gå med det. Det er simpelthen så frygteligt for mig. Men jeg har valgt at fjerne det. Den første keysweater, dog uden keymønster, jeg har lavet, det er også uden følgetråd, og jeg har jo knust elsket, hvordan den har siddet på. Så på den måde, så vidste jeg også godt, at det ville også kunne lykkes her. En af de andre grunde selvfølgelig, det er, at min stribefarve, det er en håndfarvet garn. Et håndfarvet garn, fordi det er dobbelttråd. Og det blev kun farvet i sokbasen, og derfor ville jeg være nødt til at skulle finde på et eller andet i forhold til følgetråd, som nok ville ende med at give en lidt forkert farve og gå ind og dominere lidt for meget ind i en eller en anden retning. Og jeg kunne godt lide, hvordan selve bundfarven så ud originalt jo. Ja, vi kan lige sige hurtigt, at hele bundfarven, altså den hvide tråd, det er en ufarvet DK Merino fra Unique Garn. Og så er det selve stribefarven, det er 2 tråde, altså jeg har kørt dobbelttråd, og så er det fra Søsterstrik på deres sokbase, men det var i farven Pumpkin Spice Latte, og det var jo en farve, som de havde lavet sådan specielt til efteråret 2025. Så da de blev udsolgt, jeg er i tvivl om der stadigvæk er et enkelt tilbage derinde, men i hvert fald her i efteråret, der meldte de jo ud, at der var ikke mange tilbage, og ja igen, jeg er i tvivl om de er udsolgt, men det er i hvert fald ikke en farve, de havde planer om at sådan farve fast til deres sortiment. Alle de andre farver, de udgav på det tidspunkt, altså i det, jeg har lyst til at sige release, altså på det tidspunkt, hvor de lagde efterårsfarverne ud, og den her farve ud, de er i deres sortiment fast, så vidt jeg ved. Og ja, som sagt, det var et sokkesæt, så der var egentlig også en minierne til, men minierne skulle ikke være med her, så dem har jeg stadigvæk liggende. Og ja, der var ikke nogen følgetråd, der blev farvet, og derfor kører vi også uden følgetråd i det her tilfælde. Det giver jo også bare måske lidt mere en opdelt farve, hvor nogle gange med følgetråd, så kan det godt blende lidt mere ind i hinanden. Så det er det, jeg er blevet færdig med, og jeg er mega glad for den. Jeg kan godt afsløre, at jeg har også gået med den, og det synes jeg da ikke, at man sådan på den måde kan se. Det er da ikke sådan, at den er blevet overfnuldret eller noget som helst, så den holder sig også godt i brug. Der kom lige et klip. Jeg kan mærke, at jeg bliver forpustet i dag, når jeg snakker. Det plejer ikke lige at være normalt. Jeg måtte lige hen og finde min astma-inhalator og lige se, om jeg ikke kan gøre noget der. Ellers så beklager jeg, hvis jeg sidder her og bliver forpustet, mens jeg snakker. Det er ikke helt normalt. Men ja, der var heller ikke så meget mere at sige om den, jeg er blevet færdig med her. Hvis der selvfølgelig er nogle nysgerrige spørgsmål eller noget, så spørg I bare. Jeg har prøvet den på løbende undervejs. Mål lidt taget betragtning af den, jeg i forvejen jo havde, og så er igen, jeg er blevet godt tilfreds med resultatet, helt klart. Man kan sige, noget jeg så også er blevet færdig med, hvis vi springer videre i den kategori, den kan vi næsten lige så godt tage med det samme. Jeg har lavet en keysweater junior fra Petit Knit. Matche! Så den har jeg også lavet. Det er den her. Det ved jeg faktisk ikke, om jeg fik sagt. Min det er størrelse medium. I voksenmodellen jo. Og børnemodellen, juniormodellen, der er det størrelse 1-2 år, jeg har lavet. Jeg ser lige, om det hele kommer med. Det gør det der. Størrelse 1-2 år. Og der skal der ikke strikkes med følgetråd. Så der har jeg jo egentlig fulgt opskriften rimelig fornuftigt. Der tror jeg så godt nok originalgarnet, det var sådan noget Per Gynt eller andet. Det er det også herovre. Men der har jeg brugt noget andet. Men ellers ingen følgetråd med, og det er der altså heller ikke kommet ved min model. Der har jeg brugt, der er det jo i teorien bundfarven, det er den lyserøde. Selvom her, hvis man kan se det,
så er striberne lige brede, hvor ved voksenmodellen, der er de ikke lige brede. Og det skulle jeg lige dobbelttjekke i hvert fald, dengang jeg gik i gang med den her, om det var det samme. Fordi jeg fandt ud af, at jeg ikke havde læst opskriften ordentligt ved den her, så jeg måtte strikke tilbage. Altså, jeg tror alle, der strikker, ved, at det er bare noget af det værste. Jeg tror ikke engang, jeg strikkede tilbage, fordi det var noget. Det var sådan noget, jeg er ret sikker på, at jeg smed pinden igennem. Altså brugte en pinde til at samle maskerne op så langt ned, som det er, og så havde jeg måtte rykke op. Og det var hjemme med min... Jeg er ret sikker på, at det var hjemme med min svigermor, jeg opdagede fejlen, og det var... Jeg var næsten halvanden stribe, tror jeg, eller sådan noget deromkring. Frygteligt arrangement, men om blev det lavet, og så måtte jeg jo lige dobbelttjekke, om det var det samme historie her, og det var det ikke. Så, den lyserøde, som er bundfarven, for det er den, jeg er startet med, og I kan jo lige se nakken, for der er også vendepinden. Der er bundfarven 2 tråde igen. Sok fra Søsterstrik. Det her, det er Idas farve Alice i Eventyrland. Den har I set inde med mig før, og den er jo bare fantastisk at kigge på. Jeg elsker det her udtryk af 2 tråde. Jeg tror endda, jeg viste det vist også kortvarigt sidste gang, fordi jeg havde lavet den her elefanthue. Elefanthue. Lille bjørn. Nu kigger vi lige i notaterne. Lille bjørn elefanthue fra Knitting for Olive. Den viste jeg sidste gang. Og der var det jo egentlig samme tråd, men når man laver den opskrift, så er ribben med dobbelttråd, og så når man strikker resten af huen, så tager man en tråd fra og sætter en silkmohair til i stedet for. Hvor der har det jo så været dobbelttråd hele vejen igennem. Og det, altså allerede dengang jeg lavede elefanthuen, der var jeg sådan, den her kombination skal jeg have strikket til hende på et eller andet tidspunkt, og det blev jo ret hurtigt derefter. Synes virkelig farverne er flotte, og det er jo det her med, at det er den lyserøde, som skifter i forskellige, kan man sige, nuancer eller dybde i farverne. Og så kommer der de her lidt grålige plamager ind. Jeg har ikke lyst til at sige speckles, for det er det ikke helt, men plamager, hvor det jo så skifter over. Man kan endda se det her på fronten, men uden at det gør noget overhovedet. Altså, det er så skønt en farve. Jeg kan huske sidst, jeg var til Fiberfolk, det var jo så i marts sidste år i Vejle. Der købte jeg jo 4 fede, og nu har jeg så taget hul på alle 4, jeg er ret sikker på derinde. Så jeg kan ikke engang vise jer et fede, selvom jeg gerne ville. Det kunne godt være en af dem, jeg lige skal ned og have snollet en ekstra portion af, når vi skal afsted igen. Fordi igen, jeg synes, den er så ideel. Både til voksenstrik, men især også til børnestrik. Der er der ikke noget, der skriger... må jeg sige, lille pige, ligesom min jæse. Det tør jeg altså godt sige, at det er lidt piget. I hvert fald, når man kører den sådan her. Den er lidt prinsesseagtig alligevel. Ligesom min, så de hvide striber, det er Unik Garns ufarvet DK Superwash Merino. Og det er 100% Superwash Merino, så det er ikke et sokkegarn. Ligesom den lyserøde er. Så den er jeg blevet færdig med, og der kan jeg lige hurtigt sige, hvis nogen lagde mærke til det, fordi jeg har fundet ud af, at min papsøster, hun strikker ikke selv. Hun har kommet til nogle gange at vende tøjet på vrangen, fordi hun ikke helt kan se, hvad for en, der er forside vrangsiden. Og hun sagde så også til mig, dengang jeg kommenterede på det en dag, fordi det er ikke altid, at jeg lige ser det. Men hvor jeg var sådan lidt... Jeg tror, da jeg sendte det til min mor, og var sådan... Hun har altså vendt det på vrangen, og min mor var sådan, jeg så det godt. Men så sagde hun til mig på dagen, at hun heller aldrig helt kan finde ud af, hvad der er forside og bagside. Og det kan jeg faktisk godt forstå. Fordi hvis ikke man er strikker, så er det ikke fordi, man bare lige tænker, at der er lidt forhøjning i nakken. Det er jo ikke meget overhovedet, og hvis man lige holder den op begge steder, så skal man alligevel lige holde tungen i munden for at se det. Så jeg har prøvet noget nyt, for jeg synes sådan nogle mærker, de kan godt stikke lidt, og kender vi ikke alle sammen det, at så har man fået en trøje, og man er nødt til at klippe mærket af, eller nogle bukser, fordi det sidder og gnaver. Og det gider jeg ikke i mit strik. Det skal ikke gnave, det skal være lækkert. Så jeg havde set nogen, der faktisk brugte garnrester, og så havde de, jeg tror, de havde hæklet sådan en linke, og det er også det, jeg har gjort her. Så jeg har sat en tråd til. Jeg begynder at gøre det på en lidt anden måde, det vil I se senere. Men jeg har sat en tråd til, så har jeg lavet en linke først. Jeg tror, jeg lavede 4 kædemasker, hæftede den i midten, lavede 4 kædemasker mere, og hæftede den herover til sidst. Og så havde jeg lukket af og fået den lukket i.
Og det gør jo, at nu sidder der det her mærke, men uden at den kommer til at gnave, ligesom de der mærker, de godt kan. Og når man kigger på bagsiden af, så er den som udgangspunkt i hvert fald også usynlig. Så på den måde, så er det jo en win-win. Det må jeg lige huske at sige til hende. Og håbe, hun tager godt imod det initiativ. Så det tip er givet videre. Altså, det er jo meget simpelt. Jeg har også gjort det lidt med det garn, som var her. Men her der prøvede jeg med en rest, altså noget af den hvide farve. Og det gik jo egentlig fint. Men den er jeg blevet færdig med. Jeg er faktisk mega glad for den. Den kunne da godt være ret fed, også i voksenmodel. Nå, den er færdig. Og så tænker jeg næsten, at det næste, I skal have lov at se, det er det, jeg lavede færdig for et par gange siden. Så I får lov til at se det nu, og så vender jeg tilbage om et øjeblik. Jeg springer lige ind her i midten af afsnittet, eller i slutningen, eller hvor det er, jeg lige vælger at poppe op. Fortidens mig, som jo nævnte, at jeg måske ville poppe ind på et tidspunkt i et kommende afsnit, og det gjorde jeg så i dag. Jeg har strikket gavestrik, og min veninde, som modtager det, eller hendes datter, som modtager det, hun ser med her, så selvfølgelig skal hun ikke have lov til at se, hvad det er, jeg har lavet til hende, før hun selv har fået det rigtigt. Vi har jo, som har været afsløret, eller i hvert fald for mit vedkommende, jeg har haft Knit by Mollytrups Harry Potter månedsgarn hele 2025, og det har min veninde også, for hun kan også godt lide Harry Potter. Jeg har så en gang imellem på nettet siddet og set på en, som faktisk strikker i voksenstørrelser Harry Potter sweatre, og jeg tænkte, det skal hendes datter bare have. Så jeg har simpelthen fået kreeret den her lille, fine julebasse. Man kan også godt gætte sig til, hvilket kollegie jeg har bestemt, at hun hører til. I hvert fald ud fra de farver her. Gryffindor kan vi godt afsløre. Selve sweateren er lavet på en grundopskrift. Hans sweater af Knitting for Olive. Det er i størrelse 12 måneder. For hendes datter er ikke engang et aprilbarn. Slut marts barn. Så hun er jo ikke engang et år endnu. Jeg har valgt at strikke den i dobbelttråd. Easy Care Tweed, og så er det i farven vinrød, som har farvekode 427. Der er blevet brugt, jeg har brugt samlet set 4 nøgler, men der var rester tilbage af 2 af dem, fordi jeg har kørt med dobbelttråd. Og så for lang tid siden, og jeg vidste nemlig godt, at jeg ville strikke den. Jeg vidste bare ikke selve modellen inden da. Der havde jeg købt den her gule Kari nærmest tweed ind også. Flytter lige mit hoved. Og derfor kan jeg kan ikke huske, hvad farvekoden er. Det er så længe siden nu, at det er gået i glemselen. Jeg har strikket selve sweateren. Det tog mig næsten kun en dag. 2 dage. Så var sweateren færdig. Det gik ret hurtigt. Ret fin model. Den kunne jeg godt finde på at lave igen. Det er selvfølgelig en tyk sag. Det er jo 2-trådet, så det er en tyk basse. Jeg tror måske ikke, jeg vil lave den så meget til helt små babyer. I hvert fald ikke, medmindre det er relevant, for eksempel vinterbabyer. Fordi igen, den er meget tyk. Så det skal være nogen, der lidt bedre kan bevæge sig, og lidt bedre måske også kan give udtryk for, at de har det varmt. Efterfølgende har jeg med maskesting lavet æret en enkelt sted lige herover. Der måtte jeg lige travle op, fordi jeg ikke lige var helt tilfreds, men ellers så er resten lavet i første hug. Jeg tog lidt inspiration ud fra, hvordan, og jeg kan ikke huske, hvad hun hedder. Hvis man for eksempel har TikTok, så kan man søge på Harry Potter sweater, og så dukker hun op som noget af det første. Det er egentlig ren og skær inspiration, fordi det er jo ikke hendes opskrift. Bogstaverne er jo teorien heller ikke hendes. Jeg har bare taget inspiration på, hvordan hun sådan laver outline. Altså hvordan hun lige viser sig selv, hvordan hun som udgangspunkt vil have det til at se ud, og det er det samme, jeg sådan lidt. Så ja, det er det samme, som jeg har valgt, som jeg har draget inspiration fra. Egentlig så har jeg ellers ikke gjort andet end at blive inspireret. Det er ikke sådan, nej, jeg har stjålet en opskrift, eller en design, eller noget som helst i den dur. Vil jeg jo mene.
Jeg har ikke engang lavet en opskrift, altså jeg har jo bare lidt ud af fantasi sat et bogstav på og valgt de rigtige farver. Men i hvert fald, jeg håber, hun bliver glad for den, og hun har modtaget den. Så det er hemmeligheden, og vi må se, om det er i december måned, jeg afslører det, eller først til januar. Så har jeg i hvert fald set, hvad jeg har foræret væk i julegave, eller hvad man nu skal kalde det, vintergave på et eller andet tidspunkt. Det var godt, at jeg lige havde lyst til at springe ind der fra fortiden af, så havde jeg tid til at finde det næste, vi skal kigge på. Jeg kan godt fornemme, at jeg kører lidt i par i dag, så det tænker jeg næsten, vi skal kigge på. Det næste, jeg har lavet, det er også petit model. Det er, og jeg skal nok vise jer dem, men det er Holger-modellerne. Jeg har lavet en Holger baby, og så har jeg skrevet sweater, og så har jeg lavet en Holger bluse. Og i forhold til den der med baby, det er fordi, at jeg egentlig oprindeligt har købt Holger baby sættet, så der er jo også bukser med, og der stod altså sweaterens mål og så videre derinde, så jeg tænker, det er det, den hedder, en sweater. Jeg blev jo moster for anden gang her i december, så der er jo selvfølgelig også en, der skal have noget dejligt lækkert vinterstrik. Jeg havde jo lavet en masse, det tænker jeg, I så allerede omkring, jeg tror det var i sommer, så jeg havde været i gang med pindene, men lidt ekstra skal der selvfølgelig også til. Og dem har jeg strikket på i min vinterferie. Den første jeg lavede, det var Holger blusen til min niece. Så der har jeg strikket ligesom den anden i størrelse 1-2 år, og det er stadigvæk, kan man sige, en entrådet strik, så der er ikke noget med dobbelt op. Jeg tror også i den her størrelse, der er mange tror, det er fordi jeg ikke kan huske det. Men jeg er ret sikker på, at hvis man havde valgt at købe en model, der hed Holger sweater, men i den større størrelse, så var det med dobbelttråd. Men jeg valgte blusen. Det var den her. Og den er blevet vasket, og om jeg så må sige, blokeret. Den er blokket. Så den er der. Og det er jo det her med, at det er jo, man samler op efter, så ærmerne, de har lagt rigtig meget lige ned, når det er en meget boxy model. I kan også lige få lov til at se ryggen. Og der vil man også kunne se, fordi der slår man slår først maskerne op og laver ryggen, og så samler man efterfølgende masker op til ærmerne. Og der strikker man et stykke, som jeg tænker egentlig er skuldermaskerne. Og så springer man til de her, jeg vil sige meget karakteristiske indtagninger, som Petit Nit dyrker rigtig meget og har gjort i hvert fald de sidste år. Jeg har lyst til at sige par år. Jeg skal lige være sikker på, at den ikke smitter ind. Det var godt. Som lige præcis giver den her rigtig, rigtig fine indtagninger langs halsen. Og egentlig, det tænker jeg, at de fleste, hvis de har strikket nogle af de her Holger eller Olga, tænker jeg det er, modeller, så er det jo som regel, så vidt jeg kan se, man starter med ryggen, kører fremad, og så strikker man strikker selve kropdelen først, og så laver man, jeg gør det så i form af, at jeg laver hals, og så ærmer, men som regel, så er det ærmer og hals. Man kan lidt tage det, tænker jeg, den rækkefølge, man har lyst til, i forhold til, fordi igen, man har jo lukket kroppen af. Der er ikke noget, der er åbent på det tidspunkt. Kan lige hurtigt igen påpege, at jeg jo har lavet den her om, så hun ved, hvad der er for og bag. Her der tænker jeg, det er nemmere at se, uden at sige for meget. Men Holger bluse. Den her, den er strikket i kombination af nogle søsterstrik, garner og noget net by Moltrup. Det første, det er kropfarverne. Det er søsterstriks garnklub fra december måned. Så den sidste, de lavede sidste år. Den har I jo ikke set herinde endnu. Den er afsløret på deres egen kanal, og jeg har også fedt med. Normalvis tager jeg det jo til sidst, men I får lov til at se det med det samme. Jeg har også set farven. Det er den her mega fine lilla farve, og så kombineret med de grønne, igen plamager,
indimellem. Og så har jeg stjålet, det kan I nok fornemme, jeg har stjålet minifedet herfra og lagt den her ved. Eller det her, det er minifedet. Så jeg har lige den her lille dund tilbage. Og det var nemlig i forhold til, hvor meget man skulle bruge, så var de 40 gram, som de 2 minifede til sammen udgjorde, nok til, at jeg kunne lave sweateren. Og det kunne jeg også. Jeg har det her tilbage af den blå. Så det er den farve, som er kroppen på sweateren. Så er bunden. Nu skal jeg til at tænke mig om. Det er så også den her, den er ret meget klubgarn, kan jeg godt fornemme. Bunden, det er så fra det er en minifed fra klubgarn fra Net by Moltrup af. Stadigvæk hendes Harry Potter, kan man sige, klub, men fra sidste år af. Det var nummer 2 farvning, hun lavede på det år, og den hed sådan noget Happy Birthday. Et eller andet. Den var jo inspireret af kagen, som Hagrid kom med til Harry Potter, da de var ude på den der ø, for at undgå alle brevene. Grunden til, at jeg sidder og kigger rundt, det var, fordi jeg skulle lige finde den. Den er jo... det her, det er selve... Væk med mit hoved. Det her, det er selve fedets farve. Og minifedet. Eller har jeg husket forkert? Jeg har husket forkert. Men den her kommer også med. Nej. Det her, det er bundfarven. Jeg ville have brugt minifedet fra den. Det ville jeg have gjort til halsen, men så synes jeg, det blev meget grønt i grønt. Og jeg var i tvivl, om man egentlig overhovedet kunne se forskel på de 2 farver, for det var meget forskel. Det her, det er også fra en klubgarn, men det er fra et andet tema. Det var hendes Lord of the Yarn, og det er Second Breakfast. Igen, det er hvis nogen de får lyst til at sælge det, at man kan hapse det. Men det er den her mega, mega fine pistachefarve. Så det var bunden, når nu jeg skal bytte rundt på det. Så kan vi tage ærmet. Jeg kan jo næsten godt afsløre, hvad det lyserøde ærme er for en farve. I kan se her, der er en masse skønne speckles i. Og det var den der. Med birthday inspireret. Og jeg ved ikke, om hun har lagt det op, men hun havde jo planer om, hvis der nu var nogen sidste år, der missede nogle farvninger og gerne ville have dem alligevel, så ville hun lave sådan en relancering, pre-order, og så kunne man bestille dem, man havde lyst til. Så hvis ikke hun har nået det, så er det jo en mulighed, hvis nogen kunne være interesseret i den her farve. Til sidst, det grønne ærme, som er herude, hvor der jo egentlig igen bare sker lidt forskelligt, men overordnet set er, jeg vil kalde det en semi-solid, godt og vel. Det er det spire fra Søsterstrik. Skøn farve. Så, og det var mit ene fed, jeg havde for dem af. Og nu hvor der er en dreng, så kan det jo også være, det er noget af det, jeg skal have fyldt op af på lageret. Det var selve den til min niece. Så da jeg var færdig med den, så tænkte jeg skal også lave en til min nevø selvfølgelig. Og den her gang, der gav jeg mig selv udfordringen, at det skulle være i ren og skær søsterstrik garn. Det ved jeg ikke, om der var nogen, der havde set ind på min story. Jeg har godt at vælge imellem der. Det er altid rart at kunne lege med farver. Så mig ind på lageret, skrab det hele ud fra dem, ud på bordet, og så sidde og vælge. Jeg kan lige vise, hvordan den er endt. Der sker jo, altså om jeg så må sige, lidt mere, fordi at der valgte jeg simpelthen at gøre ligesom opskriften og finde, jeg tror det er 6 forskellige farver, men lave forskellige farver, og, altså både ærme og ærme, bundrib og kravrib. Nå jo forresten, det er det samme herover, den lyserøde her, og ærmet, det er den samme. Men ved den her, og nu ved jeg godt, at jeg sagde, at jeg ville bruge ren søsterstrik. Det er det næsten. Fordi den grønne, det spirer fra søsterstrik. Den grønne, her på fronten, ligesom der er brugt til ærmet derovre, så det spirer fra søsterstrik. Den hvide, det var en rest inden for lageret. Det har været fra Infinity Heart, jeg tror det var noget almindeligt, måske baby merino. Fordi
det skulle bare være hvid. Så der var ikke, det er ikke noget, altså det er hverken håndfarvet og omvendt, det er bare almindeligt. Jeg kan ikke engang huske farvekoden, jeg har smidt banderollen væk. Men lagt sammen med. Så alt det, der er farvet, er fra dem, ikke? Bunden, det er en mini fra deres, og ikke fordi jeg selv var til Fiberfolk i Roskilde, men de havde lavet sådan nogle pakker, som de havde haft med til Fiberfolk i Roskilde, og da de så kom hjem, så lagde de pakkerne op. Den er virkelig skøn, den her farve. Så lagde de dem op, så man kunne købe dem. Og det her, det er den ene af dem fra pakken af. Jeg tror, der var 5 minifed i. Hvis nogen så med i min klip fra i sommer, så var det her et af de fede, hvor jeg måtte jagte en halv by rundt, faktisk en hel by rundt, for at få fat i, fordi den var blevet fejlleveret. Men nu skulle den til live, og noget jeg lagde mærke til, det er så synd, den var mini. De ville være skønne sammen. Men ja, det er det, jeg har tilbage af den orange mini, som jeg brugte igen til bunden. Så halsen, det var en af minierne fra Pumpkin Spice Latte, så en af dem, som var til mine striber her. Og der havde jeg personligt selv købt 4 fede, så nu har jeg 3, og den her slat tilbage af de minier. Det ærme, det gule ærme, det er endnu en af mine minier fra samme portion som den orange. Noget jeg lagde mærke til, og jeg ved ikke om det er rigtigt, de minder lidt om nogle af de minier, som også har været fulgt med til mine klubgarner igennem året. Men I kan lige se dem sammen, de var i samme pakke. Og hvis man kigger helt tæt på, det kunne man nok også fornemme på ærmet, men der er det her næsten sådan lidt neon ind imellem på den gule. Jeg kan også lige prøve at komme med ærmet, der kan man altså godt fornemme det. Så der sker også noget. Lige da jeg strikkede det op, så kunne jeg godt fornemme, at den måske, altså minierne, de var lidt mere high twist end selve kroppen. Men efter en god vask, så er den overhovedet ikke altså gennemsigtig eller noget som helst. Maskerne har lagt sig rigtig fint. Og det sidste, ærme, matcher en af mine sweater. Jeg synes, fordi den både havde noget af det her grønne og orange, så vil det passe godt ind, kan man sige, i den her del. Det er resterne fra det fede, fra det ene fede, som jeg ikke selv fik brugt, til min Monday sweater på farven Vesterhavet og på sokbasen. Så det er de farver, som er blevet brugt. Der kan man se rigtig mange af de muligheder, selvfølgelig både som de har lavet, og som de selv sagde, har man nogle farveønsker til dem, så er man, det sagde de i der sidste afsnit, så kunne man også skrive. Det ligner, at jeg kan gå med den her, når jeg holder den sådan. Men det er til lillebror i størrelse 3-6 måneder. Og det her, det er til storesøster. Og jeg synes faktisk, at de er ret skønne at kigge på. Så det er i hvert fald også blevet færdig med siden sidst. Og jeg synes igen, jeg slår virkelig et slag for. Ja, nu er jeg spændt på, hvad de finder på. Der er et helt år til, hvad de finder på til deres advents- og julekalendere, søsterstrik. Men jeg er spændt på at se, hvad det er. Jeg tænker, det er et af de steder, jeg skal have igen fra. Fordi I kommer til at se de sidste farver, jeg har fået. Nu viste jeg de 2 første i sidste gang. I kommer til at se de 2 sidste den her gang, og de er magiske. Jeg kan ikke sige det nok gange. Magiske. Der kommer lige hurtigt et enkelt klip ind her igen, med noget, jeg har lavet færdigt her hen over juleferien. Jeg tjekker lige hurtigt ind her fra fortiden af. Det er første juledag, og jeg vil lige hurtigt vise jer en af de julegaver, jeg endte med at give til min niece, fordi der har jeg simpelthen ikke noget at optage det. Jeg besluttede mig for, at hun skulle have nogle gaver sådan lidt i løbet af dagen, og jeg havde et par strik, som var færdige til hende, så jeg tænkte næsten, det skulle hun have. Jeg er lige hoppet udenfor, her er -2 grader, så jeg tænker, at jeg gør det sådan lige lidt kort måske, fordi ellers så bliver det lidt koldt i løbet af nu her. Det jeg lige sad og kiggede på, det er min hund herovre, så hvis han begynder at gø lige om 2 sekunder, så derfor, og der er også fuglefløj i baggrunden.
Men lad os hoppe til hurtigt, hvad er det egentlig, jeg havde strikket. Og det er en Audrey cardigan fra Knitting for Olive. Og jeg har valgt at strikke den her i størrelse 1 år, men jeg har lavet den en lille bitte smule længere i forhold til, hvad opskriften den siger. Og det er fordi, at det er sådan en lidt cropped model, så den skal ikke have så meget længde sammenlignet med, for eksempel, at den jo selvfølgelig skal have fuld ærme. Garnet, jeg har brugt, det er et fed merino sok, eller sokgarn, og så er det en tråd lace fra Søsterstrik. Og lige nu kan jeg ikke huske farven, jeg skriver det, men det er den, som var inspireret, kan man sige, af deres mordagsgarn, som jo er lavet i, nu vil jeg jo sige år, men i 2025, fordi jeg tænker først, at det kommer med i min video i starten af 26. Så, men det er i hvert fald det, den er inspireret af, og jeg skal også nok lige skrive farven, som sagt. Og i hvert tilfælde, så linker jeg også altid til den nede i beskrivelsen. Men den er simpelthen blevet lavet færdig. Og det eneste lille men, jeg har til det, og det er nok mere mig, end det er nogen andre, fordi der er sådan nogle kantmasker, fordi den bliver strikket frem og tilbage, og dem er jeg ikke altid helt gode venner med. Så det jeg er endt med, fordi jeg synes, den blev meget løs på hver anden pind, det er egentlig, at jeg tog en hækkelnål, og så har jeg lavet sådan en hæklet kant inden for inden. Og jeg beklager altså, den her hundegøen, det er ikke noget, jeg kan styre, det er ikke min hund. Så det er i hvert fald noget af det, som jeg også er blevet færdig med, og altså igen, det er en mega fin farve. Tilbage til fremtiden til mig. Der fik jeg lov til at se en, ikke en helt koldere udgave af mig, men en dagen efter juleaften, så vidt jeg husker. Og det sidste, som jeg så er i gang med aktivt på min pinde lige nu, fordi igen, jeg ikke har kunnet slå op til det andet. Jeg har gjort det garn klar, jeg kunne. Det skal også laves i håndfarvet, og jeg glæder mig som en lille baby til at modtage det sidste. Men det jeg er i gang med lige nu og her, det er en sweater mere til min niece. Grunden til at jeg laver så meget til hende lige nu, det er fordi, at hun har i en lang periode holdt sig nede, kan man sige, i babystørrelserne. Altså under 12 måneder, eller lige til 12 måneder. Og hun begynder nemlig at komme op og kunne passe de her sweatre, som går imellem 1 til 2 år. Så hun følger sin kurve rigtig, rigtig fint. Hun er bare lidt mindre. Og det er bare hyggeligt. Altså, der er slet ikke noget der fra min side af. Men det gør nemlig, at hun har kunne bruge sit strik i længere tid, end måske mange andre har kunnet, fordi de vokser. Man vokser hurtigt i den alder. Men hun har holdt sig et stykke tid dernede. Men nu skal garderoben opdateres. Jeg er i gang med og det må så være en Friday sweater mini-føl. Nej, ikke mini. Jeg skriver det lige for en sikkerheds skyld stadigvæk, men det er en Friday sweater. Og så er det jo så i dem, hvor vi er over i børnestørrelserne. Jeg kan ikke huske, hvor langt op den går, men den går altså faktisk relativt højt op i størrelsen årsrækkemæssigt. Det her, det er størrelse 1-2 år stadig væk. Jeg synes, når man laver de her Friday, så indtil man kommer til ærmerne og begynder at sætte ærmerne på, så ligner det, at de passer til en størrelse nyfødt. Og det har det altid gjort for mig, og sådan tror jeg altid, det vil blive ved, indtil at man laver ærmerne. Og det har jo noget at gøre med, at det er det her, hedder det perlerib? Det er jeg faktisk i tvivl om, men det tror jeg måske, det gør. Mønster, så der er jo bare rigtig, rigtig meget stræk i det. Og jeg ved ikke hvorfor, men indtil ærmerne kommer på, så vil selv kroppen kommer også til at virke sådan meget lille. Det er måske fordi heroppe i toppen, der bliver den trukket mere ind, end den egentlig vil gøre, når ærmerne kommer på. Jeg har næsten lige sat af til ærmerne, kan man fornemme. Jeg har ikke nået det meget længere, men den er jeg i gang med her. Det er sådan noget rigtig flower noget her. Sådan der. Det er, jeg holder skæv, sådan der. Det er 2 styks håndfarvede garner, som jeg bruger her på den. Det her, det er så ren og skær Knit by Moltrup, jeg har brugt. Det er bundfarven. Det er fra Knit by Moltrups sidste Harry Potter, og så var det så vinter release, altså kollektion. Og
Nu skal jeg passe på, hvad jeg siger, men jeg mindes faktisk sidste gang, jeg var inde og kigge, så var der stadigvæk nogle farver tilbage af dem her. Jeg tror også, altså hun har farvet, for hver gang hun har lavet en kollektion, så har hun farvet så meget som muligt, i hvert fald hun kunne have plads til. Det her, det er Lockhart, og det er jo med tema i lærerne fra magi for mørkets kræfter. I skal ikke tage af, jeg siger det på dansk. Det er fordi, da jeg var mindre, var jeg ikke særlig god til engelsk, så jeg har altid set min Harry Potter film på dansk. Udover de sidste 3 film. Dem har man ikke kunnet oversætte. Og jeg er nok nødt til at afsløre, at jeg ser dem stadigvæk på dansk i dag. Men det er også fordi, så kan jeg strikke imens. Jeg har næsten lige set alle filmene igen. Så på dansk vil det her være Glitterik Smørhår. Og når nu jeg har begyndt at strikke i den, jeg synes faktisk stadig, den er pæn, det er slet ikke det. Den er god som sådan en bundfarve, og så sat sammen med en anden farve. Den får måske lidt kødpølsefarve. Og det var han også som karakter. Så det passer mega, mega godt, og det er også en mega fin farve. Der er også de her fine speckles i, som I kan se. Jeg tror, det første fed, jeg havde vundet op her, der er ikke helt så mange speckles i. Ellers så er jeg bare ikke nået til dem endnu. Men det er måske også fint, at jeg tog den med mindst speckles i forhold til det, der kommer til at foregå på den her. Der er lidt, når jeg lige vender den rundt, det var der også foran, kan jeg godt se. Også fordi man kan jo godt fornemme, ligesom jeg viste på ærmet, så har den lyserøde, hvis jeg skal bruge den anden hånd, den har også nogle speckles indimellem, som kommer ind og spiller. Det er det samme herom i fronten, kan jeg se, der er også noget herinde foran. Så den er, og så er det den der lyserøde Happy Birthday. Vi kan lige se, hvad der står. Jeg gemmer selvfølgelig mine bande. Jeg er jo blevet dygtig, jeg gemmer dem inde i midten. Så kommer jeg ind til dem. Ja, Happy Birthday. Fra sidste år. Og jeg kan godt se, altså ærligt, hvis jeg kunne, så havde jeg sat de to her sammen, men så var det også blevet en mega flower power sweater. Men ja, der er ikke nok i den her til, at jeg kunne gøre det, ellers så havde jeg seriøst gjort det, tror jeg. Det ville være så smukt. Måske endda lige før man også kunne lave så lyserød som bund, og så orange og grøn. Men jeg tror faktisk også, måske grunden til, at jeg var lidt i tvivl også med bundfarven, det var i forhold til, hvor meget man skulle bruge til selve bundfarven. Det var lige omkring de 100 gram, så det var også derfor, det var nok, hvis jeg tog hul på et nyt fed. Og så det her til striberne. Men det er den, jeg er i gang med. Synes egentlig, de giver. Jo længere jeg kommer med den, jo bedre bliver den. Jo bedre et spil, synes jeg, den giver. Lidt kødpølsefarvet bundfarve, men jeg tænker nu nok, det skal gå. Så det er det, at jeg er i gang med lige for nu. Skal vi ikke krydse fingre for, at jeg er nået i gang med den anden, når vi når til næste afsnit. En lille smule har jeg tilbage fra nyindkøb siden sidst. Det er ikke meget, men lidt er der. Og jeg har jo afsløret som sagt den her. Og virkelig, jeg håber Gud virkelig, jeg har stadig noget tilbage af den anden. Så jeg tænker, at jeg har til i hvert fald en sweater mere, som minimum til hende. Og så har jeg fået mit Knit by Moltrup garn. Fordi dem, der har fulgt med, eller har været med i Knit by Moltrups garnklub sidste år, fik også et besked, eller har kunne se inde på hendes Instagram, jeg tænker også hjemmeside, at temaet kørte videre i år med Harry Potter. Det er ikke et afsluttet kapitel heldigvis. Så hvis man gerne vil fortsætte, så skulle man ikke foretage sig noget, så vil det egentlig bare køre videre igen. Og jeg har ikke foretaget mig noget, så det kører videre. Vi tager lige snakken om søsterstrik igen, kan jeg fornemme lige om 2 sekunder. Men i forhold til Knit by Moltrup, så det første garn, jeg tror ikke, den er blevet afsløret. Så spoiler alert, alt det, som jeg plejer at sige i forhold til, hvornår jeg lægger den op, tror snart, den bliver afsløret dog. Så er det Remember
Ja. Og det er jo den der kugle, rødlige kugle, hvor der sker alt muligt indeni. Så på den måde har hun jo fanget farven virkelig, virkelig fint. Den er sådan lidt hen imod en... den er lidt mere rød her på mit kamera, end den er i virkeligheden. Der er lidt mere orange til den i virkeligheden. Jeg ved ikke, om det hjælper at trække den lidt væk. Overhovedet ikke. Den er mega elektrisk på kameraet, ligner det. Den er altså ikke helt så hissig i virkeligheden. Og så er der jo det her fine lyserøde fed til. Og som altid, så er det jo på hendes merino sokbase, og det er 75% Superwash merino, 25% nylon, og så er det jo 100 gram, som løber 425 meter. Ja. Og så grund til, at vi lige vender tilbage til Søsterstrik, det er jo fordi deres garnklub er jo færdig. Det var jo Stjernetegn i 25. De har også afsløret deres nye garnklub. Der skal jeg også ind og være med. Der skal man jo købe godt fra måned til måned. Men de har jo valgt at, kan man sige, tage dansk design. Det første, jeg har set lige nu, i forhold til den første måned, det er Royal Copenhagen, som de har valgt at bruge som farveinspireringstema. Og noget nyt, de har lavet, det er jo også, at de tilbyder deres garnklub på mere end den klassiske sokbase mulighed nu. Uden helt at kunne huske det, så var det den klassiske, den er der stadigvæk, altså et sokkefed. Og så var der en glittersok, og så kan jeg faktisk ikke huske, hvad nummer 2 var. Jeg er helt excited over, at der er kommet en glittersokbase, så det er nok derfor, det er den, jeg husker. Så hvis nogen de skal være med inde ved Søsterstrik, så gå derind og tjek det efter inde på deres hjemmeside. Lidt anderledes også i forhold til sidste år, så skal man nå at bestille den inden den, jeg tror det er den 14. i måneden, eller er det den 15. Uden helt at kunne huske det. Men hvis nogen er interesseret, fordi igen de farver bare magiske ting, så er det værd at komme ind og kigge på det. Så ved I det, I har mulighed for at være med. De har i hvert fald en garnklub også i år. Når vi er over garnklub, så tænker jeg, at vi tager de sidste, som har været med i mine adventspakker. De er også afsløret, så der er ikke noget hemmeligt der. Vi starter med den 3. december. Og det er, hvordan gjorde jeg det sidste gang? Kan jeg vise billedet? Kan vi? Ej, jeg kan ikke se det. Det var en kanto. Der var inspiration, og de har virkelig ramt det godt. Prøv lige at se! Nej! Altså, jeg synes, det er så vildt. Det er jo slet ikke til at beskrive. Hvis nogen fulgte med ind på min Insta, så kunne de også se, at det her det er det eneste, som jeg valgte, altså sådan aktivt, at lægge op, imens vi var i gang med december. Fordi igen, jeg vil heller ikke afsløre noget for nogen. Ej. Magisk. Og hvis der er nogen, der tænker, hvorfor fik jeg ikke fingrene i det, så er det her en af de farver, de har valgt at køre videre med. Så den er i deres sortiment, så man kan købe den stadigvæk. Ej, og prøv lige se det her farvespil. Væk med mit ansigt. Det er slet ikke ligesom bag. Jeg burde jo have en hylde inde på mit garnlager til garn, der bare aldrig skal strikkes op, fordi det er for flot til at blive strikket op. En af dem. Den sidste, som var med. Den her tror jeg godt, jeg kan lave den der lidt semi... Nej, så er det lidt. Det var 2 på flugt. Den er jo sådan en kombination af lilla og lyserød. Den er hverken lilla eller hverken lyserød. Og grunden til at jeg siger det, det er jo fordi den her, den er jo tydeligt lilla. De kan godt bruges sammen, men alligevel laver de ikke nok kontrast, hvis de blev brugt 100% ved siden af hinanden. Jeg havde nemlig overvejet at lave striber sammen med den. Og det er jo... Og det er jo bare, altså virkelig, tænker jeg nemlig, jeg ser rigtig meget hendes kjole, og så ser jeg rigtig meget sådan græsset, og det der med at komme ud, ja, for første gang. Virkelig skønt. Kan
ikke sige det nok gang. Jeg elsker det. Jeg tror, alle, der følger med herinde, ved godt, at det er nogle af dem, jeg kigger allermest på. Jeg griner også nogle gange lidt af mig selv, når jeg skal ind på deres hjemmeside, for når jeg går på min Safari på telefonen, så ligger de som, jeg har lavet dem som sådan et favoritmærke, så det er bare, så er vi der. Der er ikke noget med at skulle søge mig frem til noget. Det sidste, jeg har købt, det var, hvis man har fulgt med inde på, nu skal jeg passe på, hvad det er, jeg siger. Et farverigt venskab? Nej. Det tror jeg siger noget forkert. Det var lige meget. Søsterstrik, de havde farvet nogle farver til Nana og Mathilde. Fordi de havde lavet en julekalender herinde på YouTube, hvor de åbnede forskellige garner fra dag til dag. Og der havde de farvet nogle til dem. Og de havde lavet nogle ekstra, som de så satte til salg. Jeg havde ikke set det den første dag, så jeg var lykkelig, at de skrev, at de havde fundet nogle ekstra, de kunne lægge op. Så det har jeg selvfølgelig. Det var jeg jo nødt til at købe. Jeg har haft gerne købestop nærmest hele december. Nødvendighed. Ja. Og man kan sige, en af de to var jo selvfølgelig inspireret til hver sin person. Og så den her sidste, de havde lagt med, det er faktisk den, der er deres fiberfolkfarve i år. Og det tør jeg godt sige. Fordi de selv har afsløret det, men også hvis man ser deres seneste afsnit herinde på YouTube, så snakker de også om, at det er den her farve, de har lavet. Så mega fedt. Og det var alt fra mig. Nu kan jeg godt fornemme nemlig, at det her, det er løbet lidt af sporet tidsmæssigt, men så må I dele den over i bidder. Jeg tænker bare lige, at jeg vil sige her til sidst, som I har opdaget, så skal jeg til Fiberfolk når her den 17. januar. Så hvis der er nogen, der har lyst og skal med og har lyst til at hilse på, så er I jo mere velkommen til at gøre det. Jeg skal i hvert fald afsted, og jeg glæder mig. Som et lille barn. Jeg har holdt garnkøbestop på mig selv, så jeg rigtig er klar til at have lommepenge med, når jeg skal afsted. Jeg glæder mig. Det kan jeg slet ikke sige nok gange, så det skal jeg i hvert fald afsted til den 17. januar, så ikke i den weekend, vi kommer til nu her, men næste weekend. Og igen, hvis man har lyst til at følge med sådan lidt mere hverdagsagtigt, så er det inde på min Instagram. Og ellers så er man jo også mere end velkommen til at følge med herinde, når jeg lægger et afsnit op. Så er det bare at klikke på abonner-knappen, hvis man selvfølgelig har lyst. Og man kan jo også klikke på den lille klokke, hvis man vil have besked om det. Jeg er, hvis jeg må tillade mig at sige det, jeg er lige omkring sådan noget 100-120 fra at ramme 1000 følgere. Så det følger jeg lidt med i. Jeg synes, det er lidt hyggeligt, at nogen har lyst til at følge med. Så hvis der er nogle spørgsmål, så er I også velkommen til at stille dem. Og ellers så håber jeg som sagt, I kommer rigtig godt ind i det nye år. Og så må I have en rigtig god dag. Hej!